Oh, fuck! Glædelig jul, Nikki. Glædelig jul, julenisse. Ja, okay. Hvad er der galt? Ikke noget. Jeg er bare i julehumør og hygger med risengrød. Er det rigtigt? Og du ser alene hjemme? Jamen, hvor er det fantastisk, Nikki. Ja, og har du set der julepynten? Ja, det er godt nok imponerende. Det er måske en anelse mere pynt, end hvad jeg vil anbefale, men var det dejligt at se. Jeg har også købt et juletræ og snelandskab. Ja, det er virkelig flot. Så jeg har også bare kager. Jeg er simpelthen så stolt. Altså, det har jo virkelig virket at hjælpe dig i julehumør hver december. Ja, meget. Du har gjort det godt. Og som du kan se, så behøver jeg ikke din hjælp mere. Nej, det er du vel faktisk ret i. Ja, så du kan bare smutte igen. Jeg behøver ikke hjælp til at komme i julehumør, som du kan se. Nej, der er vel ikke meget mere, jeg kan gøre så? Nej, præcis. Hey, du mangler da noget julegløk. Nej. Jeg har 12 liter lige her. Okay. Jamen, jeg kan godt se alt det i den skønneste orden. Så jeg smutter videre, Nikki. Ha' en rigtig god jul. I lige måde. Og god jul til dig, julenisse. Tak. Den er væk. Den er væk? Ja! Ja! Sådan, mand, hæ? God jul, ja, lille rottesvin. Hey Nikki, jeg glemte lige at fortælle, at... Hvad laver du? Ikke noget. Hvorfor tager du alle julepynten ned? Og hvor er dit juletøj? Det ved jeg ikke. Jamen, så sæt lige pynten tilbage. Jeg skal nok hjælpe dig. Kom nu. Hvorfor du slukket filmen? Jeg gider ikke at se alene hjemme for helvede. Hvorfor ikke? Kan du ikke bare gå? Ej, nu synes jeg altså lige, at jeg hjælper dig tilbage i julehumøret. Så nu bliver jeg hygger sammen med dig indtil juleaften. Indtil juleaften? Det er 24 dage. Ja, der er også meget, vi skal nå. Som hvad? Tja, vi kunne starte med at se alene hjemme. Nikki, hvad laver du derop? Jeg laver julemad. Hjælper du mig lige op på køkkenbordet? Nej. Okay, jamen det behøver du heller ikke. Jeg kan godt selv. Spændende. Hvad er det, du laver? Ikke noget. Gå lige væk fra min mad, tak.
Det er da ikke julemad, det her. Gå nu væk, sagde jeg. Au, for nissen da! Jeg skal lære dig at bære en ordentlig ved lejlighed. Lad os lige få fikset i mad, Nicky. Jeg kan sagtens lave det om til risengrød. Nu stopper du. Er du klar? Nicky, hvad laver du? Du skal ikke fuck med min sushi, okay? Der sætter jeg sgu grænsen. Nicky, slip mig omgående! Er du sikker på det? Ja, slip mig! Okay. Det var ikke helt det, jeg mente, Nicky. Åh oh, nej, jeg tror, mine ben er brækket. Godt. Åh oh, ja. Hvad ser du i fjernsynet? En klovnefilm. Okay, det lyder da hyggeligt. Men klovnen har ikke så meget med jul at gøre, Nicky. Nej, men jeg kan sgu da ikke se alene hjemme hele december, vel? Jo, det er da en god idé! Nå, skulle vi lige få fikset din mad? Nej, lad mig nu være. Hvad? Wow, hvor jeg hader dig! Hold nu op. Lad os se alene hjemme sammen. Jeg sætter mig bare lige lidt ned her. Au! Det er så sjovt! Hvad skal du, Nicky? Jeg ringer efter en pizza. Jeg kan sgu da ikke hedde Kleiner. Skynd dig lidt. Min yndlingsscene kommer snart. Hej. Pizza til Nicky. Endelig! Glædelig jul! Nicky, kan du lige hente noget julegløk til mig? Hent det selv. Jamen, mine ben er jo brækket. Hent det lige. Lad mig nu være. Jeg vil bare godt spise pizza i fred nu. Jeg fik dig igen. Nå, følg nu med i filmen. Fryd. Det er stadig ikke juleagtigt at slå mig ihjel, Nicky. Så spis nu din kleiner og følg med i filmen. Open sleigh, over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Nicky, hvad laver du? And soon Miss Fanny Bright was seated by my side. Hello? The books were clean and light. Misfortune seemed as light. We got into a drifted bag and then we got upside. Den er så god, den her film. Ja, det siger du jo hele tiden. Kan du ikke lide den? Nej, sgu da. Alene hjemme er den bedste julefilm, der nogensinde er lavet. Og det er ikke noget, jeg synes, det er et faktum. Hvorfor er den så fantastisk? Fordi den er sjov, og den er hyggelig. Hyggelig? Den handler om verdens værste forældre, der glemmer deres barn på vej på ferie. Ja, ja, men man kommer da i god julestemning af den alligevel. Det kan jeg sgu ikke lige mærke. Okay, jeg har en idé til, hvordan du kan mærke julestemningen i filmen endnu mere. Er du klar, Nicky? Klar på hvad? Ej, for helvede. Er jeg inde i filmen nu? Spændende. Hallo? Er der nogen?
Hallo? Hallo? Er jeg alene hjemme, eller hvad? Hvor fanden er der en dør? Ah! Kom nu! Hej! Hedder du ikke Kevin, eller sådan noget? Ja, jeg skal nok gå. Jeg kan bare ikke lige finde ud af at åbne døren. Kom nu! Jeg finder en anden dør. Check this out. Hvad? Jeg skal nok gå! Jeg skal bare lige finde døren! Læg det gevær! Lige nu! Hello. Fucking psykopatungen! Hej Nikki! Julenisse! Få mig ud herfra! Hvordan er det gået? Er du blevet i julehumør? I julehumør? Jeg er med i en gyserfilm! Synes du slet ikke det er hyggeligt at være inde i filmen? En lille psykopatunge prøver at slå mig ihjel. Hvordan er det hyggeligt? Du er simpelthen umulig. Du får lige et par timer til. Vi ses. Hvad? Nej, vent! Hey!